30 sekunder. Over bag igen og 30 sekunder. Vi håber, vi vil være med på det meste. Dagens program er, at vi skal ud og spille. Og vi har lavet et program med noget opvarmning og tre blokke og en god finale. Største forventning det er simpelthen at slå Mille. Det kan godt være, at jeg kom lidt på tynd is, men det får vi at se. Min forventning er, at vi skal have forældrene ud, hvor de ikke kan bunde. Og I skal helst føle, at de er tæt på at dø. Pulsen kunne da i hvert fald godt komme op på at se på ugen. Det var hårdere måske end af forældre. Det er fedt! Ja, og vildt hårdt. Men det var rigtig super. Det var nogle gode lærere, vi havde, der virkelig testede os igennem. Det var rigtig, rigtig godt. Så dem, stor ros til dem, og det har været rigtig super. Spændende. Hvad tænker du om matematikskulører? Mega hårdt. Og de var pisse seje og mega gode. Det var varmt. Det var varmt. Ja, det var rigtig godt. Det var nogle super gode instruktører. De gjorde det mega godt. Både elever og forældre, altså især Martha og Mads, som bare havde totalt styr på det der. Det var mega fedt. Altså, jeg har ikke rigtig været noget, de har bare styret det der. Det var mega sejt. Godt program. Der var god afveksling op og ned ad bakke og god belastning. Ja, det var varmere end jeg troede. Jeg er Mille Skrivers far. Vi vil gerne invitere ham en anden gang. Og vi siger ja tak. Mille Skriver, skide god dag. Tak for det.